mere. Nej, det hedder... I hedder jo ikke STK mere. Det hedder jo kundelinjen, mand. Der er ikke en skid, der rimer på kundelinjen. Jo, der er bundlinjen. Hvad fanden tror du, Henrik vil sige til dem, mand? Det går sgu ikke. Det er Der er ikke sgu for meget stil i den, mand. det er ikke et særlig godt slogan. Nej, så hedder vi kul. Kul? Det er jo svensk. Det er køl, det har vi lige haft i det. Ja, men det eneste, der rimer på kul, det er 0. Hvordan tror du, Henrik tager den? Nu må der kraftedeme stoppe, mand. Men det er svenskerne. Det er svenskerne, der styrer hele lortet. Ja, det er derfor, det er køl, det er jøl, det er kraftedeme, så vi kan overhovedet ikke. Men kender du egentlig vores kundechef? Ja, jeg har set en lille glad dreng i en lastet jakke til at stå ude på terrassen og ryge. Var han pæn? Nu er jeg ikke på det hold der, men jeg vil sige ja. Ja, så er det sgu ikke Henrik. Ja, okay. Men på den anden side, hvad fanden skal vi så? Der må være noget. Køle, den er meget god. Ja, den kunne vi få ind i den her sang. Ja. Det er jul, det er cool. Det er sgu lave sådan. Vi tager den alligevel. Så holder vi fest for alle hver. Og I skal se med os. Det er kul, det er kul. Siger vi skål, det er jul, det er cool. Vi havde jo regnet med, at folk ville klæde sig lidt festligt på, derfor har vi taget det her. Vi kan se, at det skorter sgu lidt på Herremoderådet og Mads Christensen og hvad han ellers sidder sikkert. Men nej, det er jo sådan, at det gælder om i dag i kundelinjen, det er det nye ord, at være proaktiv. Så hvad er det næste, der sker i kundelinjen? Jo, det er jo, at hr. Larsen har masser af idéer. Og den bedste måde at finde på de idéer på, og det kender vi jo fra politikerne, det er at lede papirbogen. Hvad tænker manden på? Og jeg listede mig ind på hans kontor. Der sad 4 dørmænd, Peter og andre, og så sad der 2 pædagenter. Altså og det er så Helle og Jytte, der siger, at de laver indkøb. Nej, det er dem, der sidder og holder øje med, hvem der går ind. Men jeg havde et skide godt argument, så jeg skal ind og tømme Henriks papirkurv. Fordi han kan sgu ikke sidde med alt det der, ikke? Og jeg gik ud med hurtigt skridt. Mogens og hurtigt i den samme sætning. Ja, den holder ikke. Jeg gik ud med skridt. Og det skal ikke misforstå. Men jeg gik ud. Og jeg fandt papirerne, og der var det. Henrik er jo lidt flimset i det. Nu har jeg lige fået at vide, at han også har været permanentet. Jeg vil kraftedeme godt se det billede. Ja, det har ikke været for nylig i hvert fald. Men der lå det. Vi skal have en ny profiluniform i kundelinjen. Herrerne, de skal høre sæsonen herude. Wow. Damerne, de skal selvfølgelig også se anderledes ud. Men det vil jeg lade Henrik helt fortælle, hvordan de skal se ud. Jeg vil sige, stofomkostningerne bliver ikke særlig store. Men det har vi selvfølgelig lavet en lille sang om. Og det gælder jo om, at her har vi været proaktive. Og det glemte jeg lige før. Proaktiv, det er et fantastisk godt ord.
Vi har bag den afdeling, hvor jeg sidder, der har vi en, der hedder Jørgen. Og nu er han proaktiv. Før i tiden, der ringede han hver onsdag til en kunde og sagde, er det Jørgen Sørensen fra erhvervskunder? Så er det onsdag, Kaj. Og det var god nok, fordi han havde et eller andet problem med det var onsdag, så sagde jeg til Jørgen, ved du hvad, ring til ham om tirsdagen og sige, det er onsdag i morgen. Han er sgu proaktiv nu. Han er desværre ikke til stede, men Hassan kan bekræfte det. Og jeg siger hver gang, så er det onsdag, Jørgen. Husk at ringe til onsdagskaj. Nå. Ja, det er Jørgen, der siger, at jeg skal gå lidt til. Ja, og så som typisk kvinde, som han er, så går han den modsatte vej. Men det er venstre. Nå, vi har skrevet en lille sang om vores nye profiltøj her i kundelinjen, og den kalder vi i al sin enkelhed for Via Stil. Master, ej, jeg glemmer lige at sige. Det kan du ikke nå nu. Det er for sent. Kom, men det er for sent nu. Vi er to af postens bedst klæde, og selvom vi virker distrætte, så er det selv. Det er ikke kun held, vi har stil. Vi kan aldrig føle os sikre. Pigerne på knæ for os ligger vi velkommen for. Succesen er vor, vi har stil. Og så prøver jeg lige at sige gang. Se på uniformen, det er sgu flot lingeri. Stofmisbrug måske, men Vi har det godt for det. Og vi tager kampen med skatten, tager det til det natten. det er ikke så svært. Det er noget, vi har lært. Vi har stil. Nogle synes, at vi er lidt af det synes selv, vi er smarte, men hvor vil det hen? Vi bruger kun den. Jeg prøver igen. Se på uniformen, det er sgu flot lingeri. Stofmisbrug måske, men Vi har det pragtfuldt for det. Indtil ved vi, og det er sikkert for at se os behøves ingen kigger. Vi er som på og siger som så, vi har stil. Ja, vi synes selv, vi er blevet lidt smarte. Og så er vi ens kammerater. An American dream, og så kan vi rime. We har stil. An American dream, og så kan vi rime. Har stil. Helt umotiveret. Det står alle folk op. Ekstra nummer! Ekstra nummer! Vi er ikke færdige. Hallo! Vi er jo ikke færdige endnu! For helvede, kommer du fra Jylland eller hvad? Ja. Det ved jeg da godt. Nå. Vi er nået. Til en alvorlig del af festen. Vi er nået, som Monika har været. Vi er noget, som Jørgen ikke har været. Noget, som nogen af jer har været. Men vi er det ikke mere. Der er nogle af jer, der aldrig har været det. Og I bliver det heller aldrig.
Haha, tænker I. Er det drengebørn? Nej. Det er det ikke. Det er en lot, det må det være. Jeg ved ikke, om en lot har været det. Nej, det er et begreb. Hvad er det, vi ikke har været? Hvad er det, vi har været, men ikke har været mere? Eller ikke er mere? Hvad er det, I har været, men ikke er mere? Tjenestemænd. Ja! Tjenestemænd! Du får et glas vin. Ja, det er i hovedet. Og så skrev jeg til et amerikansk postbud, som også har været tjenestemand. Han hed John Denver. Så sagde vi, ringede til ham, og han snakkede udmærket dansk. Så jeg sagde, hallo John Denver, kunne jeg lige, kan du rejse sådan for os? Og det gjorde han så, og så døde han. Men vi nåede lige at få den med, og den lyder... nu glemmer jeg lige at sige... Nej, den præsenterer han dog! Præsenterer Jacqueline! Jacqueline Lamgarde passer lys og lyd. Hun plejer os. Ja, og så kommer vi ikke ind på mere. Nej. Men det har været rigtig, rigtig dejligt. Ja. Især for hende. Jacqueline Lamgarde. Vær venlig. Det er sørgeligt. Det er godt. Tag lomteklæderne. Håber jeg har nogle Kleenex med. Der er kun os to tilbage. De sidste tjenestemænd. Vi kan ingen steder klage. Så hvor skal vi gå hen? Måske de grønne bude. Og måske til svenska post. Men tjenestemænd skal væk. Det er most. Kan du huske, da vi mødte mandag morgen klokken 6? Vi gik hjem sådan cirka 8, og resten gratis leks. Og kunderne var glade, når de fik et lille brev. Til dem på 5. var der ingen, der skrev. Men hvad med vores outfit? Hvem skal bære min uniform? Ja, jeg er godt klar over, at han skal være en smule deform. De røde jakker, fodformsko er væk, uha. Og skal jeg så gå i blåt og gult, som dem fra Brøndby af? Rollen den var retfærdig, bygget op på skala trin. Hvis arbejdstiden regnes ud, ja, så var den ganske fin. Jo mere man fik i løn, jo mindre skulle man faktisk nå. Den højeste løn skulle bare kigge på. Sådan er det stadigvæk. Men hvad med vores jakker? Skal de bare smides ud? Nej, vi trækker dem i æsker, og vi sender dem til Knud. Så stiger produktionen, og måske det tænkes kan. Han nok engang vil mindes ham, den gamle tjenestemand. Der er kun os to tilbage, og kan de ikke lide. Vi har valget mellem frivilligt at gå og så Tjenestemandsbegrebet, det er sex så absolut. En spændende epoke, den er slut. Den er slut. Jeg kommer fra PBS, Postens Brugerservice, i Hvidovre, for midt i 80'erne. Postens Bootservice blev det også nogle gange kaldt. Og det er en krone, jeg skal op og hente min rasler. Ja, okay. Det er sådan, det begynder, må det ikke?
Hvad hedder det? Så var der meget furore, fordi i 1992 så skulle vi flytte ind i den røde bygning. Og det var det hed Generaldirektoratet. Men kunne sådan nogle IT-nørder komme ind og spise i deres kantine? Nej! Det ville de fandme ikke have. Så men der har været nogle kampe om det der, og til sidst så fik vi sgu lov til det. Er du snart klar? Så fik vi lov til det. Og der var en kok, som om fredagen stod ude midt i kantinen, eller det var jo næsten ikke en kantine, det var jo meget finere end en kantine, som stod og skar kød og alt muligt, og man kunne købe rødvin. Ikke her? Hvad kan man købe her? Det stærkeste er en Cola Light. Nej, det var tider, og han var stolt. I kender I det der med faglig stolthed? Gør I det? Hvad fanden ligger I for? Og det har vi skrevet en lille sang om, kan du lige hente nogen? Jo. Som handler om de gode gamle dage. Ja. Nu kommer han med de der stærke skridt. Og vi har skrevet en sang om det, og den er sgu lidt sørgelig, men det var gode tider. Ja, jeg ved ikke, om du kommer ind på, men der er jo... Jo, og du er langsom, jo. Ja. Glem så, ja. Der er et omkvæd. Nå ja, for satan, det kan godt være, fordi... Jeg kan godt sige det som det er, I er nok ikke de hurtigste geder på bjerget, så Mogens han vil langsom gengivelse, det ligger naturligt for ham. Lige vise jer omkvæder, så I kan synge med. Ja, så okay. Synge omkvædet for helvede. Ordkløver! Der er op til flere koste med i dag, så vi tager det lidt langsomt, fordi ordet består faktisk af 5 stavelser. Du må godt skrive det ned, men det hedder hu-la-lu-la-lej. Ula-lula-lej. Ej, for fantastisk! Der er jo en grund til, at du er, hvor du er. Ja, netop. Og det vil vi gerne have, så indimellem, hvis I kan huske det, altså. Og jeg skal nok lige prøve at give tegn, altså nu kommer det. Ula-lula-lej. Ja. Hvornår får man rødvin i kantinen? Og det kommer nu. Ula-lula-lej, ula-lula-lej. Maden er så kedelig uden vinen. Ula-lula-lula-lej. Rødtømmefilet smager ikke nær så godt, når der kun er dansk vand til. Et køligt glas med hvidvin ville være så hot. Et kulinarisk sammenspil. Så hvornår får vi mon rødvin i kantinen? Ula-lula-lej, ula-lula-lej. Maden er så kedelig uden vinen. Ula-lula-lula-lej. Bøffe bare en næse med glas ramløse til. Hvad hun mig op i at sagt. Da kroppen gør sit bedste, det vil jo nemt det. Det er ikke skal foragt. Nå, får vi må rødvin i kantinen. Ula-lula-lej, ula-lula-lej. Maden er så kedelig uden vinen. Ula-lula-lula-lej. Det kan vi ikke lide. Vi sætter nu livet på spil. Rødvin er så sund, Har jeg hørt min læge sige, så derfor giv mig ikke af stil. Så hvornår får vi rødvin i kantinen? Ula-lula-lej, ula-lula-lej. Maden er så kedelig uden vinen. Ula-lula-lula-lej. siger det kurs. For nu vil jeg skulle have rødvin
i kantinen. Og jeg trænger du til et sprut i urinen. Venligst mærke til den afslutning. Det ene, han har fuldstændig kopieret på Jimi Hendrix. Og The Who. Han manglede bare smadret guitar, men han Det er jeg god til. Den løn, vi får i Post Danmark. We don't wanna spoil the party, so we'll go. We will hate our disappointment to show. There's nothing for us here, so we will disappear. Den er hakket.